Hej. Hej. Ja. Hvad er dine forventninger til dette projekt? Jeg har rigtig høje forventninger til det. Jeg har høje og gode forventninger til det. Har du nogle forskellige forventninger? Nej, altså jeg har de forventninger, at de elever, der går på den her skole, de prøver en anden form for læring. Har du forventninger for nogle forskellige værksteder? Ja, altså jeg synes faktisk, det er fint, at man kan prøve forskellige ting. Ja. Og især synes jeg, det er fint, at man kan gå på arbejdsformidling for at finde ud af at komme et andet sted hen, hvis man kører træt i det, man har gang i. Ja. Så jeg har rigtig høje forventninger til, at alle får prøve sig selv af i nogle forskellige sammenhænge. Og også måske finde ud af, hvordan det er at arbejde sammen med andre elever her på skolen på en anden måde, end man gør til daglig. Ja. Hvad er dine forventninger til Open by Night i morgen? At der kommer rigtig mange forældre og bedsteforældre og alle mulige andre interesserede. Regner du med, at der bliver noget specielt? Altså genbrug, de har auktion. Regner du med, at det bliver stort? Ja, for det er mig, der skal være aktionarius. Det vil sige ham, der leder auktionen Ja. og sørger for at få tingene solgt til så høj en pris som muligt. Det tror jeg bliver rigtig spændende. Så det regner du med, at der bliver en stor succes? Ja, det Igen gør i jeg år. helt sikkert. Er der noget, som du tror, der bliver bedre eller dårligere i år end sidste år? Nej, altså, Noget, som du har set, som der er allerede dårligere eller bedre? jeg synes, jeg kan se, at nogle af værkstederne fungerer bedre, Kan end du jeg sige sådan noget husker, forskelligt? end jeg synes, de har gjort før. Og det har noget at gøre med, at nogle af de mennesker, der er omkring værkstedet, de har også prøvet tingene før, og har gjort sig nogle erfaringer, og så har man jo evalueret tingene og fundet ud af, hvordan kan vi gøre det bedre, hvordan kan vi få tingene til at fungere mere optimalt. Det synes jeg tydeligt, man kan se, at det gælder rigtig mange steder. Ja. Kan du sige nogle eksempler på nogen, som du synes, der er blevet bedre? Nej, det kan jeg ikke lige sige. Jeg kan sige, at i går for eksempel, der var jeg over og se madlavningsindustrien over hjemmekundskab. Det fungerer rigtig effektivt, Ja. og de har rigtig travlt. Og det er rigtig spændende at se, og det er i hvert fald noget, der fungerer effektivt. Så har jeg haft besøg af vinduespolererne her, og det var faktisk også en rigtig god oplevelse. De kom ind og talte med os, og de afgav tilbud på, hvor meget det ville koste at få vasket vinduerne her ved kontoret. Og så gik de ellers og sonderede over, hvordan og hvorledes de skulle gribe det andet, og så gik de i gang, og nu er det i orden. Og alle har fået en rigtig god oplevelse med det, og jeg kan se, at de arbejder sammen på andre måder, end de vil gøre i den normale undervisning, og det synes jeg er rigtig fint. Det er jo en af det, der er grundlæggende formål med sådan en uge her. Ja, helt klart. Kan du sige et ugens hold, et hold, som der har klaret sig rigtig godt, eller et hold, som der har klaret sig bedst, eller et par stykker? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, dem der arbejder over ved Tarzanbanen, de arbejder også rigtig godt. Ja. Og jeg synes også, dem der er i musik, arbejder rigtig fint. Det er en spændende udfordring for musikholdet, fordi der er både helt små elever og nogle af de ældste elever på skolen er også på musikholdet. Og få det til at passe sammen og gå op i en højere enhed, det er en stor udfordring, som jeg også synes fungerer rigtig godt. Det har jeg også været over at studere nærmere. Ja. Har du en af dagene fundet dagens hold? Nej, det regner jeg med, at jeg gør i dag. Det regner med, at du finder i dag. Ja, det ved jeg ikke om dagens hold. Altså, jeg kigger rundt hver dag og forsøger at få et indblik i, hvad der foregår. Jeg kigger meget på, hvordan eleverne oplever det, og hvordan de arbejder sammen. Det er noget af det, der interesserer mig mest. Så det går jeg og lægger rigtig meget mærke til. Hvordan store og små elever på de samme hold fungerer sammen. Det er rigtig spændende at se. Ja. Hvad tror du, der bliver din rolle til både selve Protmail og Open by Night? Open by Night, der er det min rolle at byde alle velkommen herude på skaterbanen kl. 6. Ja. Og så er det også min rolle at sørge for, når der kommer nogle penge, der skal ind i vores bankboks, sådan at der ikke kommer til at ligge for mange kontanter ude i de forskellige værksteder. Og så skal jeg som sagt før også være aktionarius på Open by Night aften. Ellers er det min rolle her sammen med Ryan at få tingene til at fungere og løse de problemer, der opstår undervejs.
der opstår mange små, så er der pludselig et værksted, der løber tør for noget af det, de bruger. Og på den måde er jeg også med til at spille en rolle i at få skaffet tingene. Ja. Altså, de uventede ting, der opstår, det kan ikke undgås. Og derfor er det også vigtigt, at der er nogen til at tage sig af det. Hvad siger du til, at der er så mange arbejdsløse, og der er så mange, der er blevet fyret, eller mest, at der er så mange, der siger op og bare går rundt og laver ikke så meget? Ja, jeg ved ikke, om de ikke laver meget. Altså, de kommer jo til at lave noget igen. Man kan jo ikke bare gå rundt. Men jeg tager det som udtryk for, at man oplever, at der foregår mange spændende ting. Og når man så er i et værksted og er i gang, så kan man måske godt få indtryk af, at der foregår noget spændende andre steder. Og så er det vel helt naturligt at søge andre steder hen. Sådan er det også i det virkelige arbejdsliv. Ja. Der kan man jo også godt blive inspireret af andre jobs og andre muligheder på arbejdsmarkedet. Og så søge over i noget af det. Så det synes jeg er helt okay. Ja, jamen det var det hele. Tak for din Ja, tid. velkommen.